Goddag. Jeg vil gerne bevise differensreglen, som betyder, at hvis du har det bestemte integral med en øvre og en nedre grænse til f af x minus g af x med hensyn til x, så er det det samme som at skrive det bestemte integral af f af x med hensyn til x minus det bestemte integral af, med stadig en øvre og nedre grænse af g af x med hensyn til x. Men det vil jeg tage udgangspunkt i det, der står på venstre side, og bevise det, der står på højre side. Men først så vil jeg tage fat i definitionen af det bestemte integral, som står herovre, hvor at hvis man har det bestemte integral med integranten f af x, øvre og nedre grænse, så er det samme som at have stamfunktionen med en øvre grænse i form af b, nedre grænse i form af a, hvor man så gennem udregning tager stamfunktionen først med den ene x-værdi, den øvre x-værdi, og trækker stamfunktionen med den nedre x-værdi fra, hvor igennem man så får et tal i modsætning til det ubestemte integral, hvor man vil få en funktion. Ja. Så i forhold til beviset vil jeg først tage udgangspunkt i definitionen, hvor jeg vil kunne skrive stamfunktionen af f af x, store f af x, og trække store g af x fra med øvre og nedre grænse. Og så i forhold til næste skridt, så vi skal skrive lige med, vil jeg se på den videre del af definitionen, hvor jeg vil kunne skrive inden i den samme parentes f, den stamfunktionen med den øvre grænseværdi og store G, trækker den fra hinanden, store G igen af den øvre værdi, og så trække det samme bare med den nedre værdi A fra. G af A. Næste skridt vil så bestå i at hæve parenteserne, hvilket fører til, at vi i ledet herover vil skulle ændre fortegn, da vi har med en minusparentes at gøre. Ledet herover vil forblive det samme. Gen minus og ændrer derfor fortegnet i minusparentesen til at være store G plus store G af A. Nu har jeg byttet om på ledene, men gør det på en måde, således at de beholder deres respektive fortegn. Så vi ligesom samler F'erne og samler G'erne, hvis man kan sige det på den måde. Så den hedder f af b minus f af a, og så trækker store G af b fra, og lægger store G af a til. Og nu når det er samlet, vil jeg igen sætte den på parentes herop, ligesom herop, og det vil så ske på en måde, så jeg vil ændre fortegnet i G-ledet herover, sådan at hvis man hæver den parentes, vil der komme til at stå det samme, som der gør oppe i skridtet ovenover. Fuck. Kan man se? Det går. Okay. Vi skal have den parentes, jeg snakker om. Og jeg trækker så store G
af b fra, ændrer fortegnet inden i parentesen. Den kommer til at hedde minus store G af a, således at hvis man hæver denne her, så får man til at stå det identiske, som der gør 2 skridt ovenover. Altså at man får, eller skridtet ovenover, altså at man får en positiv fortegn foran G af a. Nu vil jeg så igen tage udgangspunkt i definitionen herovre, hvor man kan sætte dem ind under samme, så at sige, at vi har stamfunktionen til integranten lille f af x med den øvre og nedre grænseværdi, og derefter trække tilsvarende af store G af henholdsvis b og a fra. Og f af x med øvre og nedre grænse, og trække tilsvarende fra, bare i forhold til integranten g af x. Hvilket igen kan få mig til at få mine øjne mod definitionen, hvor det vi har stående nu er det samme som det bestemte integrale af henholdsvis lille f af x og lille g af x. F af x med hensyn til x foretrækker tilsvarende ved g af x fra til x. Og beviset er nu bevist, differensreglen er bevist, ved at vi nu er fundet frem til det, der står på højre side hernede.